Også derhjemme. Hvorfor? Danser, vi skal faktisk vi skal til en danseteam på fredag hos Camillas far og mor. Så skal vi ned og lære noget standarddans. Skal vi ikke reklamere så meget med det? Det må jeg da godt sige. Vi skal have en danseteam. Det er det op. Det er nede. Fordi Carsten har godt af at danse lidt standard. Ja. Så jeg tror, vi starter med en vals. Nej, det vil jeg i hvert fald gerne lære ordentligt. Det er det. Ja. Så jeg har sagt, at vi skal lære vals til at starte med. Har du danset før, Carsten? I dine yngre år? Meget sådan? Nej, men jeg kunne godt lide at danse. Jeg kunne godt lide at give en gas. Intinere, og det lærte vi jo i danskolen der var 8 år. 10 år. All right. Og det var jo stort for sådan en lille dreng. Der var det svært at overvinde. Det går til bænken over den anden side. Der sad pigerne, ikke? Så rejser og går til den rette. Og hun ville måske ikke danse med. Hun ville hellere have en, der sad lidt længere nede. Sved på banen. Ja. Der lærte man, at sådan skulle det ikke være os. Nu er det over. Ja. Det ved I. Og så dem, der sad til allersidst. Ja, det var pengevarmerne. Ja, jeg blev også fundet ud i det der. Der var, som du huskede, for få drenge, der gik. Ja. Så der var for mange piger. Ja. Så måtte pigerne danse sammen, ikke? Ja.